Klokken er lige nu 16, og vi sender live med aftennyhederne. Dagens nyhed er trist, da vores elskede rødhætte tidligere i dag blev angrebet og spist af en ulv. Vores ekspert og forsker inden for ulves adfærd, Reiner Jensen, vil komme i studiet senere i aften, hvor han forklarer om ulves adfærd med mennesker og præcis, hvordan sådan en tragisk hændelse kan være fundet sted. Den tragiske død af den landskendte og elskede rødhætte på kun 10 år fandt sted tidligere i dag omkring frokosttid. Rødhætte var på vej ud for at besøge sin bedstemor, og på vejen til bedstemor stød Rødhætte en af de mange ulve, der går på fri fod i Danmark. Hej, jeg er Rasmus Petergaard. Jeg er repræsentant for Ulvefri Danmark. Og den hændelse, vi lige har set her med Rødhætte og det angreb fra en ulv, er præcis noget, vi bygger vores basis på i Ulvefri Danmark. Det er et klart eksempel på, at ulve er til fare for både danskerne og vores børn, og et stjerneklart bevis på, at ulve ikke skal være fri i vores natur. Forskere siger gang på gang, at ulve ikke er farlige, og at de ikke er til trussel for nogle af vores børn, og at det simpelthen, altså det er fint, de går rundt ud i naturen, for de gør ikke noget skade på os eller på vores miljø. Men her ser vi jo tydeligvis, at det er løgn. Ulve er en trussel for den danske befolkning, og særligt for børnene. Nu velkommen til Reiner Jensen, ulveekspert og forsker i ulves adfærd. Mange tak. Du er her i dag for at fortælle lidt om ulves adfærd og hvordan sådan en tragisk nyhed er opstået. Ja, ulve de er jo generelt meget sky dyr, og det betyder, at de undgår kontakt med mennesker. Og det er derfor angreb som den her, de er enormt sjældne, fordi normalt hvis en ulv ser et menneske i naturen, så stikker de af. De gemmer sig, og de undgår rigtig ofte kontakt. Og det er kun hvis de bliver fodret ofte af mennesker, eller hvis de er syge, at de gør aggressivt på mennesker. Og det er også derfor det angreb, det er specielt. Man ser det virkelig sjældent, særligt i den danske natur. Også med de ulve, vi har. Ja. Er det et grundlag for frygt med danskerne og deres børn? Overhovedet ikke. Som jeg sagde tidligere, så er ulve enormt sky, og det er rigtig sjældent, de går til angreb. Så den frygt, der spredes blandt borgerne lige nu, den er helt uden grundlag. Og de kan sagtens sende deres børn trygt ud i naturen, uden at være bange for, at der skulle komme et angreb mere. Det der er en forfærdelig trist nyhed for mig. Jeg så det med egne øjne, da jeg kiggede ud af vinduet for at se, om Rødhætte var på vej. Det var sådan, jeg så hende række ud efter ulven. Jeg troede måske, at hun troede, det var en hund. Hun har jo altid været gode venner med dyrene, og hun var jo kun 10 år gammel. Resten var en meget traumatisk oplevelse, og jeg blev nødt til at kigge væk. Rødhætte var sådan et kært barn, og det er så forfærdeligt, hun er væk nu. Vi kondolerer med familien her i studiet og ønsker alle en god aften.